denne podcast taler jeg, Bjarne Henrik Lundis, med den 20-årige Melanie Petersen, som er transperson og som er medlem af bestyrelsen for LGBT Plus Ungdom. Velkommen til dig, Melanie. Tusind tak for at komme i dag, Bjarne. Og hvad er det, du laver i LGBT Plus Ungdom? Jeg sidder faktisk som foreningsansvarlig i bestyrelsen, som betyder, at det er mig, der klarer alt edenadvendt i foreningen. Og så sidder jeg også som koordinator for vores nye tilbud, Visibility, som er en transpolitisk gruppe, som sørger for at ændre samfundet og skabe synlighed for transkønnet i det offentlige. Du er jo aktiv her foreningspolitisk, og selv som transperson. Hvad er det for en holdning, du møder, når du er ude blandt andre mennesker? Altså, jeg mødes rigtig meget af to modpoler, hvor der ikke noget, der findes ikke et middelgrund for det her. Og man kan forkorte det til, at det er fetish eller freak. Som jeg vil sætte det til, at jeg mødes af, at jeg bliver set som et eksotisk, magisk væsen, som man skal tænde på, men kun i smug. Det vil ikke være noget, du må åbne op af til udadtil. Og så mødes jeg af den anden modpol, som er, at jeg mødes som det her freak, den her ulækre skabning, som ikke burde leve næsten, som man skal have på, men kun fordi jeg er transkønnet. Det er jo meget voldsomme reaktioner. Prøv at give nogle eksempler på det her med, når du bliver, når du bliver modtaget sådan lidt fetisagtigt. Prøv at give eksempler på det. Ja. Altså det er i hvert fald rigtig meget, når jeg bliver mødt på klubber eller på dating apps og sådan noget, hvor at, hvis for eksempel på klubber, der har jeg prøvet før, hvor at folk har taget på mig. Folk har taget på, fordi jeg selv går med brystproteser. Folk har taget på mine brystproteser for at skulle mærke på dem, fordi at det var lidt frækt, at jeg ikke rigtig havde min egen. Eller når jeg bliver mødt på dating apps, så folk godt vil være sammen med mig, men kun hvis jeg stadig har en penis, fordi så er det jo lidt frækt, at jeg har bryster og penis i stedet for at jeg har det godt med mig selv. Når du så mærker på den anden side reaktioner, der sådan er frastødelse, hvad kan det være eksempler på? Det kan være for eksempel, jeg var nede og skulle købe noget i min lokale dagligbrugs. Der skulle jeg ned og købe noget, hvad hedder det, hyldeblomstsaftevand, som jeg bare skulle bruge til aftensmaden. Og der mødtes jeg af ham her, store mand med nakketatoveringer og skaldet, og man kunne mærke, at han havde drukket i forvejen af had. Og det vil det direkte had. Hvor at han begynder at råbe af mig og kalde mig freak, at ej, hvordan jeg dog ser ud og tror mig næsten på mit liv. Bare fordi jeg kom derned som transkønnet. Og ingen, jeg havde hverken mine falske bryster på. Jeg havde bare et par shorts, mit pandehår og en trøje på. Det er jo en meget voldsom reaktion, du møder her. Er det noget, der er typisk for transpersoner at møde de sådan reaktioner? Altså det er rigtig typisk for transkønnet. Det er næsten det sandheden for alle transkønnet. Jeg kan selvfølgelig ikke snakke på alles vegne, fordi jeg kun har min egen erfaring og de personer, der har fortalt mig. Men alle dem, jeg har snakket med, om det så er binær transkønnet eller non-binær transkønnet. Hvad betyder det, hvis du skal forklare det? Non-binær, det betyder en person, der hverken identificerer sig som mand eller kvinde. Og det er så et paraplyterm for alle de personer. Og de mødes af den her had eller fetiseringen. De her stærke reaktioner, du får, hvad gør de ved dig? Det gør mig rigtig ked af det. At leve en hverdag, hvor jeg ikke bliver set som et menneske. Men at jeg bliver bare set som at være transkønnet. Fordi at være transkønnet, det farver jo ikke, om jeg er et godt menneske eller et dårligt menneske. Om jeg kan lide farven blå, om jeg ikke kan lide farven blå. Det betyder bare, at jeg var tildelt kønnet mand ved fødslen, men at jeg faktisk er en kvinde. Nu er du selv en af dem, der står frem, blandt andet her. Det med rollemodeller, hvor vigtigt er det? Det er utroligt vigtigt i vores samfund, fordi at som en cis-kønnet heteroseksuel person, har du så mange rollemodeller at kunne se op til. Det er en rollemodel, der er handicappet. Det kan være en med anden etnisk baggrund. Det kan være filmstjerner, sanger og sådan noget. Men som en del af LGBT plus miljøet, især som transkønnet, der har vi ikke så mange rollemodeller at se op til. Og især ikke, da jeg var yngre og i min barndom, som også har gjort, at det har taget så lang tid for mig selv at indse, at jeg var transkønnet, som jeg først fandt ud af for cirka et halvt års tid siden. Fordi at jeg som barn, selvom når jeg kigger tilbage, har jo altid ønsket, at jeg var kvinde, og altid opført mig mere feminint, altså i hvert fald normativt feminint, i den måde, jeg var på, men aldrig vidste, hvad det var. Som også er rigtig vigtigt, at jeg ser i hvert fald rigtig mange unge i dag, ser op til alle mulige inden for LGBT-miljøet, transkønnet, non-binære,
biseksuelle, homoseksuelle, som gør, at de i tidligere alder finder ud af deres egen identitet, fordi de så kan se for den her person, som er accepteret af samfundet, som har en vis karakteristik, så man kan se, at den her person har den her karakteristik, de bliver ikke set som et dårligt menneske, jeg har den her karakteristik, derfor må jeg ergo heller ikke være et dårligt menneske. Hvad er det, du håber på, der kan ske i løbet af nogle få år i forhold til den måde, offentligheden ser på jer transpersoner på? Jeg håber, og det er en latterlig ting at håbe om, fordi man skulle tro, det var en human rettighed, en basal human rettighed, at blive set som et menneske. Ikke set som transkønnet, bare et menneske. Og kunne begynde at date hvem som helst, og være sammen med hvem som helst. Alt, selvfølgelig, hvis de er okay med det jo. Men ikke være nødsaget til at søge ind i miljøet kun for dating. Når en ting er, at vi taler om, hvordan du sådan bliver mødt ude i det store samfund, kunne man sige. Nu har vi oplevet i hvert fald flere rettigheder til LGBT+-miljøet. Betyder det så også, at når du møder det offentlige system, sundhedssystem, at du så bliver modtaget med åbne arme? Faktisk næsten det stik modsatte. I hvert fald, hvis man går ned til praksislæger, rigtig mange af dem, jeg siger ikke alle sammen, men rigtig mange af dem møder os med et kæmpe spørgsmålstegn. Det kan være, at de aldrig har mødt en transkønnet før. De har ikke lært om det på lægestudiet, hvad de skal gøre, hvis der kommer en transkønnet godt vil have en henvisning til CKI, som er Center for Kønsidentitet, som er det sted, der behandler transkønnede personer. Og det, vi mødes af, det er det her spørgsmålstegn. Og så når vi så kommer videre til Centeret for Kønsidentitet, så vil man jo håbe på, at og det er det her sted, der behandler mig, så må jeg blive behandlet med den dybeste respekt. Men her mødes vi af tvivl. Ja, vi bliver mødt af den her sygelighed, selvom i 2017 blev det taget listen over psykiske sygdom fra Sundhedsstyrelsen, altså selve transkønnethed, så mødes vi stadig ikke som om, at vi skal beskyttes mod os selv. Et af de spørgsmål, der bliver diskuteret meget, det er jo, nu kan vi jo som 18-årige bestemme vores eget køn, men der er jo stadig et stort ønske fra jeres side, at børn og unge, altså under 18 år, selv allerede der kan få lov at bestemme. Hvorfor er det så vigtigt? Altså, især hvis man kigger på at bestemme sit eget køn, det skaber en sikkerhed ind i sig selv, og det skaber en tryghed, og det skaber rigtig meget, at der er ikke lige så mange unge, der begår selvmord, for det ser vi rigtig meget i det transkønnede miljø, at mange unge mennesker begår selvmord, fordi de ikke føler sig tilpas, fordi de ikke kan føle sig der som dem selv, og hvorfor skulle man så leve videre? Så det er rigtig vigtigt, at de kan bestemme over deres eget kønsidentitet, og så mødes vi så af det offentlige sektor, at de selvfølgelig, i hvert fald min egen holdning også, ikke skal have hormoner før de er 18, og heller ikke operationer. Men de skal have hormonblockers, altså stophormoner, som kan gøre, at de ikke skal gå igennem en pubertet, for der er ting ved puberteten, som ikke kan vendes om på, selvom du begynder på hormoner, når du bliver 18 år, selvom du får lavet operationer, så kan der rigtig mange af operationerne, der kan, skubbes til side, fordi du ikke har behov for dem, fordi du måske får stophormoner som 13-årig. Når du siger, at som du sagde i starten, enten bliver du nærmest mødt som popstjerne, eller sådan med interesse, eller med frastødelse, så kan jeg forestille mig, at det er vigtigt for dig at være sammen med andre transpersoner. Gør du det mest i LGBT+ ungdom? Altså det er rigtig vigtigt at i hvert fald have de her små miljøer, hvor vi kan søge et safe space med andre transkønnede personer, om det så er non-binære eller binære transkønnede. Fordi vi har samme erfaringer, vi kan deles af. Vi har samme ting og problematikker og samme ævelser over samfundet, som vi kan deles med. Men jeg mener ikke, at man skal isolere sig, fordi at så kommer samfundet heller ikke længere, hvis alle transkønnede lige pludselig begynder at isolere sig for den cis-kønnede majoritet i samfundet. Nu har vi talt om, hvordan I transpersoner bliver mødt ude i den store offentlighed. Når vi nu kigger indad i vores eget miljø, i LGBT+-miljøet, hvordan ser det så ud der? Altså man skulle tro, at vi bliver mødt med åbne arme og åbne arme, når vi kommer grædende, fordi vi bliver mødt af offentligheden med frastrydelse. Men nogle gange, ikke altid, men nogle gange er det det stik modsatte. Der er stadig radikale grupper, som er TERFs, altså TERF, som er trans-ekskluderende radikale feminister, som mener, at alle transkønnede vil have, at alle lesbiske kvinder skal tænde på dem.
Men det der, den er misforstået, at vi vil bare have, at vi skal anerkende som kvinder. Ikke noget med, at vi skal være sammen med dem. Men også inden for vores eget miljø, der mødes vi rigtig meget også af fetiseringen. I hvert fald af homoseksuelle mænd, som en transkønnet kvinde, mødes jeg rigtig meget af fetiseringen. Fordi at de enten ser mig kun som at være en mand, eller ser mig som noget halsbindende, hvis jeg stadig har en penis. Eller som man mødes af biseksuelle, som også ser det som fetisering. Så nogle gange føler man, at man bliver nødt til at søge ind i det transkønnede, og kun kunne date ind i det transkønnede, selvom det ikke burde være sådan, at man burde bare kunne med alle, der har enten biseksuel, hvis de bare tænder på kvinder, så burde de jo i realiteten også tænde på mig, alt efter om man er tiltrukket hinanden selvfølgelig, fordi jeg er en kvinde. Er der nogle steder uden for landets grænser her, hvor at du ser, at der er fremskridt, hvor at der er noget i retning af nogle forhold, som du godt kunne tænke dig? Der er et sted i USA, som har nogle kæmpe rettigheder inden for transkønnet, som jeg ville ønske, vi havde i Danmark, som er en sikkerhed, som man mødes, når man er på toilettet som transkønnet. Det er, fordi i Danmark, der mødes vi af had, vi mødes af frygt, vi mødes af, at vi selv har frygt for at gå derind, for at blive tævet eller slået ned, hvor at i den her stat i USA, der har de en lovgivning, som siger, at transkønnet kan ikke blive diskrimineret på toiletter, som vil skabe så meget sikkerhed i Danmark.